Jeg vil gerne invitere dig til at opdage den du er, være den du er, mærk den du er. Hvad pokker mener jeg så med det? Fordi du er jo bare den du er. Så det er ikke noget du sådan kan tro på. Det er ikke sådan en anden, jeg er den jeg er, og jeg accepterer mig selv som jeg er, og det er noget andet. Det er ligesom at stoppe enhver tanke om hvem du er. Der er altid tanker som farer rundt, og vi bruger ofte, næsten alle mennesker bruger det meste af deres tid, det meste af deres liv på at få en bedre tanke om hvem jeg er. Jeg er grim, jeg er smuk, jeg er dygtig, jeg er ikke så dygtig, jeg er klog, jeg er uklog, jeg er lækker, jeg er ikke lækker, jeg er en mand, jeg er en kvinde, jeg er dit, jeg er dat. Konstant i gang med at identificere sig selv og identificere og prøve at beskrive verden omkring os med tanker og historier. Hvad nu hvis, at intet af det har noget som helst at gøre med, hvem du er? I enhver historie om, hvor god du er, og hvor dygtig du er, hvad du end kan finde og finde ud af, den vil forsvinde igen. Du vil ikke blive ved med at beholde det, så følelserne, oplevelserne, de kommer og går. Hvis du stopper med at holde øje med tanker hele tiden, og følge med dine tanker, og det er meget, meget unormalt, for de fleste mennesker er konstant i gang, ubundhørligt i gang med at bruge tid på vores tanker. Hele tiden følg med det ene, følg med det andet. Hele tiden i gang med tanker om dit og med dat. Så stop. Det er muligt at stoppe det. Og simpelthen blive fuldstændig stille. Det kan være skræmmende, fordi du næsten ligesom er trænet i konstant at beskæftige dig med at skulle forklare dit og dat. Så bliv stille med dig selv. Det har ikke noget at gøre med ikke at tale, eller ikke at bevæge dig. Men det er ikke konstant at bruge tid på dine tanker. Lad tankerne være, og så mærk, hvad er der før tanken. Så lige nu, i det her sekund, i det her øjeblik, som min lærer sagde til mig, et sekund er nok, et mikrosekund er nok til at opdage, hvem du er, før enhver tanke. Og når det åbenbarer sig, så vil du mærke noget, som er større end alt andet. Så kan enhver oplevelse og enhver følelse komme og gå, uden at det er så vigtigt. Så lige nu, hvis du lader enhver tanke være, ikke skal ændre på dig selv, ikke skal finde ud af noget, bare lige nu giver slip, ingen steder at komme hen, ikke noget at opdage, ikke et sted at blive bedre, ingen fortid at komme hen til, lige nu bare være her. Så er der en undersøgelse om, hvad er der her? Hvad er der lige her, hvor du er? Lige nu. Der er noget her, når du ikke skal noget. Og du kan mærke tanken, den er der hele tiden. Næsten, hvad der her, hvad snakker han om, og det er for mærkeligt, og tanker som farer ind og ud. Hvis ikke du rører ved dem, simpelthen lad dem være, så jeg har hørt dig tanke, og bliver her, lige nu, så er der noget, der kan rejse sig i sig selv. Og det er det, jeg kalder at være den, du er, og være dig selv, nøjagtigt som du er, her.